Lad os unboxe mine seneste køb. Jeg er lige nu i Spanien og har fundet de fineste ting, som jeg har shoppet. Det første køb, jeg har gjort mig, det er noget fra Mass Beauty, og det er den her. Jeg synes, den er meget cool, og så er den jo bare perfekt her til efteråret. Næste er den her smukke satin shirt, også fra Mass Beauty, i den flotteste chokoladebrune farve. Jeg er helt vild med den, og den har altså bare det perfekte fedt. Det næste, det er den her striktrøje. Den er i den lækreste kvalitet, og den er 100% uld, så det er jo bare så lækkert her til vinter. Jeg kan seriøst ikke dy mig for god kvalitet, så der faldt over den her, så hvis jeg skulle have den med hjem. Den er så kraftig i kvaliteten, og sidder så godt. Jeg har dog sizet op, fordi jeg ville godt have, at den skulle sidde som en sådan standard t-shirt, fordi det normalt er sådan lidt en baby tee. En anden brun sag er den her rullekrav. Den er lidt tyndere i kvaliteten, men det tænker jeg er meget lækkert, i stedet for at man altid render rundt med de der kæmpe trøjer på her om vinteren. Så virkelig også bare et lækkert køb. Det sidste item er nok en af mine absolut favoritter, og det er altså en blæser i 100% uld. Så lækkert jo. Jeg følte virkelig, den sad som om, at den var syet til mig, så jeg kunne simpelthen ikke dy mig. Jeg skulle også med mig hjem. Derudover så vil jeg altså også lige tippe jer, at hvis I kommer til udlandet, så kan man faktisk spare mellem 20 og 30% per item sammenlignet med danske priser. Jeg har selv sparet omkring 30% på den her blæser, hvilket jeg føler er sindssygt meget. Det kan altså godt betale sig at shoppe lidt, når man er ude at rejse. Hvis man kender mig, så ved man, at jeg elsker Zara Home og Mass Beauty. Det er mine go-to butikker. Jeg behøver ikke andre, kun dem. Så derfor så var vi selvfølgelig også lige et smut i Zara Home. Og jeg har længe godt kunne tænke mig sådan en guasha, og jeg fandt den fedeste af alle, synes jeg. Den er ret stor, men det føler jeg godt kan noget. Og så er den jo seriøst bare så smuk. Så overvej den lige. Jeg synes, den er så flot. Og den sidste ting, det er altså bare lidt sådan en lille praktisk ting her til boligen i Spanien, og det er altså et par badetøfler. Jeg fryser altid, så jeg har brug for lige at trisse rundt i sådan noget, når jeg er herhjemme. Det er altså de ting, jeg har fået købt hernede i Spanien. Jeg synes, at jeg har fundet nogle møgfede ting, og kan slet ikke vente med at komme hjem og style dem her til efteråret.